Jeg hedder Thomas. Og jeg hedder Nadia. Og vi har 2 børn, Liv og August. Og vi flyttede til Morud i 2020. Vi er begge 2 fra Vestjylland af, har så boet i Odense i 4 år. Og søgte egentlig at komme lidt uden for byen. Dels søgte vi noget ro, og dels søgte vi det nære og lokale sammenhold. Og så søgte vi jo også at have naturen tæt på. Og det var egentlig noget af det, der bragte os herud til Morud. Jeg tror, noget af det, vi jo sætter rigtig meget pris på herude, det er netop det der med, at vi er så tæt på naturen. Og 2 minutter den ene vej, så er man nede, og man kan handle. 2 minutter den anden vej, så er vi ved skole og børnehave. Og 10 sekunder, så er vi i skoven. På samme tid er vi jo 20 minutters kørsel fra storbyen, ikke? De der små hverdagseventyr, dem er vi jo egentlig ret glade for. De der spontane ting, der opstår med at gå og lede efter sten, som man så skal kaste i søen, eller bygge en hule ude i skoven. Mange familier, som ligesom os, har små børn, og man vil hinanden, og man vil fællesskabet. Sammenhold der herude. Den der hjemfølelse, den kom rigtig hurtigt. Og også bare sådan spontant, så kan vi lige smide noget på grillen, og så kommer naboerne over. Og også da vi flyttede hertil, altså naboerne kom og så rigtig godt imod os. Og det samme har vi jo så bragt videre, når der er flyttet nye til. Når vi sådan er på de der cykelture ude, ikke, og man kører ude mellem kornmarkerne, og børnene er i godt humør, og sådan, jeg tror, det er nogle af de tidspunkter, at jeg i hvert fald er allergladest.